Ja, halløjsa. Så er vi her sgu igen. Det er en fredag. Og vi skal i gang med, her blander vi ting sammen, volumen 2. Og vi gjorde jo den ene del, der skulle blandes med. Det er jo sådan en monster her, med mangosmag, så er Mango Loco. Den smager godt i sig selv, alene. Men så spørgsmål, hvad skal jeg blande sammen med denne Mango Loco? Nogle frygter jo så nok, at jeg vil nok komme til at ødelægge den en lille smule. Ja, sådan er det jo. That's the name of the game. Så jeg hiver lige denne her op her. Det er sådan et blåbær her. Jeg tænkte mig at blande blåbær sammen med Mango Loco. Det jeg synes i mit forskroet hoved, lyder det som en fornuftig idé, faktisk. Det synes jeg faktisk, at det gør. Men jeg tror, jeg vil putte det her i først, Mango Locoen. Og hvad synes jeg om den første episode? Kunne I lide det? Og jeg vil gøre opmærksom på, lægge et besked hernede i kommentarfeltet. Og kom med jo sådan med forslag. Skal vi prøve at kigge på, måske tage det op næste gang eller næste gang igen? Når jeg nu får en rigtig god idé til det. Så nu prøver vi lige med den her Mango Loco her. Og blåbær. Sådan der. Og det er sådan en klar flaske her. Og står aqua på, men det er delvis sandt. Men det meste er jo vand. Og hvad var det, der faldt ud? Ja. Det er nok ikke så vigtigt, for siden det kunne falde ud, så er nok meningen, det skulle falde ud. Det lyder rigtig godt, det her. Vi tager dem lige Mango Loco her med en ginseng og B-vitaminer. Så lidt sundhed skal der til. Ja, sådan, så det går rigtigt til. Så jeg kan se, at jeg fylder i. Ja. Det er en dejlig, smuk farve. Kan I vide, at farve går ud af det? Så er cirka halvt af hver. Okay, et halvt det der. Det var sgu lidt for stor mundfuld to der. Sådan der. Så har vi sådan cirka halvt med Mango Loco. Loco esse. Esse loco. Så er det spændende. Hvad farve får, når man blander blå sammen med orange? Det må jeg se. Og det bliver for en bedømning fra en skala fra 0 til 6. Værskebjørn. Så tager vi lige herop. Hælder i. Skifter farve. Ja. Sådan der. Det er sådan lidt af en mystisk farve, de gav. Faktisk. Det var ikke sådan, så det lige pludselig eksploderer i hovedet på mig. Kabum! Nej, det må vi ikke håbe, det gør. Sådan en her. Så vi lige låg på her. Drejer en gang. Skal lige blandes en gang. Så, jeg fandt ud af, hvad det var, der faldt ud. Det var den der tæthedshalløj der. Ev altså. Ja, det var ikke gør vi. Og se farven i gang. Det blev helt grøn af det. Det er så lidt uheldigt, når man har green screen. Altså. Ja, det var ikke gør vi. Skal vi prøve at smage på det? Måske jeg putter lidt for lidt i. Prøv lige at putte mere blåbær i, fordi man kan også smage, hvad det dominerer mest. Det er sgu ikke. Skal helst ikke dominere. Putte lidt mere i.
Sådan der. Nu bliver det helt grønt. Så orange og blåt, det bliver åbenbart til grønt. Se, nu er den helt klar. Det er fordi, det bliver grønt simpelthen. Ja, så tager vi lige og prøve smager. Mm. Det smager faktisk skide godt. Så Mango Loco og Harbos blåbærbrus blandt sammen. Det er en god kombo. Den får faktisk, jeg vil give den 5 ud af 6 vaskebjørn. Og så vil jeg ikke gøre mærke på, at jeg streamer på twitch.tv/lagerfrom.dk, sådan der. Og på twitch.tv/lagerdj, endnu en gang, sådan der. Og TikTok er også lagerfrom.dk. Og der er mange over her. Vi skal være velkommen til at like den video og subscribe til mig. Og tryk på notifikationsklammen, når I subscribe til mig. Så får jeg at vide, når der kommer content herfra. Og i næste uge er en total surprise, hvad der bliver blandet sammen. Så indtil næste gang vi ses, vil jeg bare slutte af med at sige happy streaming. Ciao.